Se ind i bålets ulmende gløder. Og jeg skal fortælle historien om ham, der samlede de stridende steppestater og skabte verdens største rige. Hans navn, Genghis Khan, lyder stadig i vindens hvisken over de uendelige stepper. Efter lang tids kampe mellem stridende steppestater, er det nu lykkedes en mand at forene dem alle. Hans mod, styrke og strategiske evner gør ham til storkaren under navnet Genghis Khan, universets hersker. Et navn, der aldrig vil blive glemt.